Nå. Prøv at se gamle. Spørg Maria. Hvor er de kedelige i år? Ej, nu kommer nu sker der noget. Yeah! Hej, Mulle Pig! Jeg vil så sige, det er ikke. Det undrer ikke nogen, hvor vi går. Det er ikke så skægt. Prøv lige at se, er det ikke bare fedt? Ej, hvor er det godt. Ja, det er godt. Trash. John, han er mange knive. Ej, men det er ikke mor Prøv lige at lægge mærke til. Ponyerne, de har ikke tid til at løbe. Og det han også rammer i haven. siger til mig, det kan være, Ja, det kan godt. Ja, det er fint. Helt glad. Han bliver bare ved med at løbe frem og tilbage. Hov. Det er min. det er Salia. Og du har tændt den start. Jeg lige pakke den ind i gang, ikke?